Hej og velkommen til GTA 5 PS4. Lad os komme i gang. Jeg hedder, jeg ved det ikke. Så lad os komme i gang. Hey, du ved godt, det er lovligt at drikke kaffe, ikke? Hvor er du hjem? Du får bare sådan en der. Hvad siger du? Skal du også have lammer? Allah, okay, hvis vi skal lege. Så spiller vi golf. Dit svin. Du skal ikke lege med mig. Fordi min mor sagde, at jeg ikke må ud og lege i dag. Dit svin. De siger ikke noget til politiet, når de kommer alligevel. Det er ulovligt. I kører som svanser. Jeg skulle da som nogen, der har drukket i 20 år. Hold da kæft. Du tager slet dit blod op. Vi ses, taber. Jeg skal væk. Væk. Rocket. Hey, jeg fik gøre med dig. Ikke skyde, please. Nå. Så, jeg må hellere overgive mig. I de frivillige tro. Walking my world. Lækker øse, den vil jeg have, når jeg bliver lidt ældre. Hold da kæft. Han lige skulle da en svans. Min tur. Han laver han. Det dumme svin. Jeg kan bare stille mig ikke. Han kan ikke engang ramme noget. Overgiv jer. Så rammer jeg forbi, at det dumme svin. Hey, han hoppede sgu. Jeg ramte den forkerte. Hold da kæft. Det må ske en gang til. Så kører jeg dog ikke videre. Og blev jeg, når der er ikke. Jeg ramte ham, og det sagde BOOM! Jeg er svær ingen fucking bullegun, men jeg er maskingun. Sådan det. Du er færdig med dig. Jeg skal hellere bruge bazooka, ellers keder det mig røv. Lige lukker jeg bare skuffen. Jeg venter på den fucking taberhelikopter kæmper. Indtil videre kommer jo bare pisse. Hold da kæft, hvor er de nemme. Ikke dræb mig! Hvad har jeg gjort jer? Nej! Der har du ikke gjort den fucking skid! Det hader jeg. Tak. Og det var alt for den her video. Tak fordi I gad at se med. Hvad fanden laver I? Det var ikke meningen! Ej.